Kapitel 6. Nefi skriver om det, der hører Gud til. Nefis formål er at formå mennesker til at komme til Abrahams Gud og blive frelst. Omkring år 600-592 før Kristi fødsel. Og jeg, Nefi, opregner ikke min slægtslinje i denne del af min optegnelse, ej heller vil jeg opregne den på noget tidspunkt her på disse plader, som jeg skriver, for den er nedskrevet i den optegnelse, som er blevet ført af min far. Derfor skriver jeg den ikke i dette værk. For det er mig nok at sige, at vi er efterkommere af Josef. Og det er ikke vigtigt for mig at være omhyggelig med at skrive en fyldestgørende beretning om alt det, der hører min far til, for det kan ikke skrives på disse plader, for jeg ønsker at bruge pladsen, så jeg kan skrive om det, der hører Gud til. For følgende min hensigt er, at jeg må kunne formå mennesker til at komme til Abrahams Gud og Isaks Gud og Jakobs Gud og blive frelst. For se, det der behager verden, skriver jeg ikke, men det der behager Gud og dem, der ikke er af verden. Derfor vil jeg give mine efterkommere befaling om, at de ikke skal fylde disse plader med noget, som ikke er værdi for menneskenes børn.